Afløbet i brusekabinen bør renses jævnligt for snavs, hår og sæberester. Mange nye gulvafløb har en aftagelig vandlås, som du får adgang til under risten. Skil den ad og rens den grundigt. Er der ikke aftagelig vandlås, kan en svupper måske klare et tilstoppet afløb. Det er også en god idé at hælde kogende vand i afløbet for at opløse skidtet. Endeligt kan et rensebånd også være løsningen. Det er et langt, tyndt stålbånd, som føres ned i afløbet og trækkes rundt, så det løsner skidtet. Under alle omstændigheder er det en god idé at forsøge en eller flere af de nævnte metoder, frem for blot at hælde kemikalier i afløbet.